Dette skal illudere en stand-up scene. Her står en mikrofon til dig, min ven. Derovre der står en taburet med glas vand, og jeg har lagt nogle vittigheder til dig, som jeg selv har fundet på, for vi er sikre på, at det bliver rigtig skægt, det her, ikke? Ja. Rasmus, du stiller dig herover sammen med mig. Fordi at mens du fortæller vittigheder, så vil Rasmus og jeg svinge forskellige genstande ind i dig. Det lyder måske dumt, men det kan mening, da jeg fandt på det. Og så er det sådan, at vi skal se, hvad der kan få dig hyldet ud af den, så du falder, og altså ikke længere er en stand-up-komiker. Er du klar på det? Jeg er klar. Lad os få den første ting ind. Her er den første ting. Dette er et æren. Det er sådan, at æren jo er nogle vanvittige dræbermaskiner, og når der er børn med i studiet, så har jeg valgt at udstoppe ærenet. Slå det ihjel og udstoppe det. Det var godt. Simon, er du klar til at blive væltet om kul af æren? Ja! Rasmus, er du klar? Jeg er klar. Sæt i gang med vittigheden. Nå, er der så nogen, der ved, hvilken dansk popstjerne, som løverne på savannen er vist vildt med? Rasmus Seebrak. Ja, jeg kan blive stående. Kan blive stående. Nej, hvor er du en dygtig stand-up. Du væltede ikke. Hvor er det meget, meget flot. Vi sætter lidt mere tung skyts i bro. Simon, jeg synes, er du klar til at blive væltet om kul af en ost? Det er jeg. Værsgo, sæt i gang. Nå, men er der så nogen, der ved, hvorfor det egentlig hedder en løve? Det er, fordi den er helt vildt god til at løbe hurtigt. Ja, det er det. Nej, hvor er du god. Du er det okay? Ja, ja, det er fint. Det er fint. Nå, men den ramte ikke mikrofonen. Du er en vanvittig god. Du er vanvittig god stand-up-komiker. Kan du holde den tunge, tunge ost, Rasmus, et øjeblik? For nu kommer der i stedet for her et barn. Hvad hedder du, lille ven? Jeg hedder Louise. Louise, Louise, hvor kommer du fra? Hvilken by bor du i? Hellerup. Hellerup. Simon, er du klar til at blive væltet om kul af en dreng fra Hellerup i ishockeytøj? Det er jeg. Godt. Sæt i gang. Nå, er der så nogen, der ved, hvorfor at det hedder en tiger? Det er fordi, den kan løbe hurtigere end en løve. Ja, giv en hånd på. Han vælter ikke, hvor er det imponent, du bliver stående. Giv en hånd, publikum. Simon, du er en vanvittig god stand-up-komiker. Altså, du er ikke væltet nu. Nej, men jeg bliver stående. Den her gang, der står jeg stille. Kan du lide vittighederne? De kunne godt bruge lidt arbejde, men de er der. De er har der. Du bemærket, at der er et løvetema? Jamen, det er meget dyr. Det kan godt mærke, det er meget dyr, ja. Vi er inde under. Men okay. Det virker, som om publikum er med på det. Ik? Vi bliver nødt til at tage det tunge skyt til brug nu, for at tjekke, hvor god en stand-up du er. Okay. Simon, er du klar til at blive væltet af en kongelig skuespiller, der hedder Rasmus? Er det? Okay. Lad os gøre det. Er du klar? Ja, ja. Simon. Okay. Er du bange? Ja, nej, nej. Simon, sæt i gang. Nå, er der så nogen, der ved, hvorfor den ordblinde løve sidder oppe i grantræet? Det er, fordi den har læst den af dyrenes kogle. Nej, det er nej. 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 Jo. Simon, jeg synes uanset hvad, du er en af Danmarks dygtigste stand-upper. Giv en lige stor håndbånd!